Goddag og velkommen til rådgivning. Så nåede vi til 2024. Og rådgivningen går i gang lige om lidt. Og det er som sædvanligt, at I skriver jeres spørgsmål ude i kommentarsporet. Og så svarer jeg på dem mundtligt her. Så velkommen til rådgivning. Ja, I er på vej ind, kan jeg se, for at følge med. Så hvis I har nogle spørgsmål, så stiller I dem bare i kommentarsporet skriftligt, og så svarer jeg på dem mundtligt. Som I sikkert har opdaget, så har jeg udsendt en opdatering af gebyr, satser og servicemål osv. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal mene om det. Jeg synes, det er lidt hul i hovedet. Men det positive, hvis vi lige skal starte der, det er, at gebyret for en FR1 er sat ned til under 9.000 kroner nu. Men så er bankgarantien røget 3.000 kroner op. Så den der gevinst, man egentlig havde ved gebyret der, den er, har ligesom fået den midterste finger. Hvornår de sætter gebyret ned til 55.000, det ved jeg ikke lige nu. De bliver stadigvæk ved med at snakke om det. Der er ikke sket noget som helst på det punkt endnu. Og når den bliver sat ned, så kommer det kun til at gælde for dem, der søger efter, at gebyret er sat ned. Dem, der allerede har stillet en bankgaranti, de bliver fastholdt på den sats, de er på. Bare lige for at få det på plads. Så har vi også i rådgivningen lavet nogle flere trin for trin. Og vi har lavet en samlet overblik over alle de dokumenter, vi har lagt op. Og nu skal jeg lige prøve at finde den til jer, og så kan I selv gå ind og kigge på noget af det, hvis I har lyst til det. Jeg lægger den ind i kommentarsporet. Lige om et øjeblik. Sådan der. Der kan man gå ind og kigge på både de forskellige regler, der er, og man kan se en række trin for trin, vi har lavet. Vi har blandt andet lige lavet fire nye trin for trin, som der var interessant at kigge på for jer. Så det vil nok besvare en hel del spørgsmål, kunne jeg forestille mig. Og det vil også være rart nok for jer alle sammen, at I nemt kan finde de her ting. Så derfor har jeg lavet sådan en liste med, hvor I kan læse mere om de her forskellige ting. Det første spørgsmål, jeg har fået ind her, det er, om folkeskole dansk også bliver lavet om. Ja, de går og snakker om det. På grund af en konkret sag, der har været i medierne her henover, jeg tror det var henover julen, mener det var. Eller så var det lige før jul. Hvor der var en, der var kommet godt og grundigt i klemme i lige præcis de her regler med danskkravet. Vedkommende har ikke haft et dokument på sine dansk kundskaber i rigtig, rigtig mange år. Og står nu lige pludselig og skal bruge det. Og kan ikke bruge det, fordi man har det ikke. Det kom så op i medierne, og
det har så fået nogle politikere i hvert fald til at ryste lidt i ærmet. Om det bliver lavet om, det er en helt, helt anden historie. Det tør jeg slet ikke give noget svar på endnu. En ting er, at politikerne snakker om det, noget andet er, at de fører det ud i livet. Så vidt jeg er orienteret, så har de kun snakket om det. De har ikke besluttet noget endnu. Jeg kan tage fejl, men det er i hvert fald sådan, jeg er orienteret indtil videre. Yes, som sagt, hvis I har nogle spørgsmål, så gør ligesom Stefan. Skriv dem i kommentarsporet, og så svarer jeg på dem mundtligt her. Og så er det sådan, vi går frem. For lige at vende tilbage til de trin for trin, vi har lavet, så har vi lavet en om sekundær fri bevægelighed, og det har gjort, at den første, vi har lavet omkring fri bevægelighed i EU-reglerne, den har vi lavet en lille smule om, så den kun handler om at flytte til et andet EU-land. Og det er så det, der hedder den primære fri bevægelighed. Og så har vi så tilføjet den her om at flytte tilbage igen, altså den sekundære fri bevægelighed. Så har vi lavet en om i tilfælde af dødsfald, ved skilsmisse, og så har vi lavet en, der omhandler andre unionsborgere end danske statsborgere, som vælger Danmark som mål for deres fri bevægelighed, og hvad de så skal gøre, osv. Sidstnævnte er kun på engelsk. Okay, Stefan, tak for den opdatering. Ja, det skal jo behandles i Folketinget, før det overhovedet kan træde i kraft. Så. Magnus, du spørger, om man kan blive gift i for eksempel Tyrkiet, hvis personen ikke kan få visum til Danmark. Ja, vi kan blive gift hvor som helst i verden. Så længe at vielsen overholder de krav, man stiller i Danmark til et ægteskab. Som blandt andet er, at der ikke er tale om tvangsægteskab, der er ikke tale om arrangeret ægteskab. I skal begge to være mødt op, og den, der skal vie skal være mødt op fysisk. Det må ikke foregå ved ved fuldmagt. Det må ikke foregå ved en stedfortræder. Det må ikke foregå via en videolink. Så I skal alle sammen være til stede fysisk i det samme rum, hvor det foregår, og vidnerne skal selvfølgelig også være til stede. Når de krav er opfyldt, og begge parter har været ude af tidligere forhold i omkring et års tid, og man selv har været kærestepar i mindst et års tid, eller cirka et års tid hedder det, så kan man blive gift, ja, han har sagt hvor som helst, og få det anerkendt i Danmark. I visse situationer, så vil familieretshuset have, at I skal have det, der hedder en prøvelsesattest. Hvorvidt du kan hive en dansk person med, som kan stå for forvielsen, det ved jeg ikke. Der kender jeg ikke tyrkisk lovgivning.
Ja. Er der andre spørgsmål? Ja, mens I skriver, så kan jeg da fortælle os, at i den seneste måneds tid, der har jeg så været en lille smule aktiv også på andre områder. Som I kan se, en samlet oversigt nede i bunden. Har jeg blandt andet skrevet en lille tekst om, hvornår forfalden gæld kommer i spil. Og det er simpelthen på baggrund af, at der på det seneste har været en del spørgsmål omkring lige præcis det emne. Og jeg kan se, blandt andet på Facebook, at det spørgsmål, det findes simpelthen ikke mere, efter jeg har lagt den der op. Så det er jo super, super positivt, at man på den måde kan få elimineret en masse spørgsmål. Dan spørger, om man får noget tilbage af sikkerhedsstillelsen ved at have gennemført 5 moduler. Man får noget af sikkerhedsstillelsen tilbage igen, eller frigivet, som det hedder, når sprogskolen er afsluttet. Og der er normalt 6 moduler. Så når man er færdig med sprogskolen, med en bestået karakter, så får man frigivet jeg mener, omkring 12.000. Du kan se satserne inde i den samlede oversigt nede i bunden. Der ligger sådan en fil med gebyr og servicemål med videre for Udlændingsstyrelsen. Og der skal du kigge i den for 2024. Så kan du se, hvor meget du får tilbage igen. Den står sammen med satsen for at have bestået A2. Jeg håber, I kan lide de ting for ting, vi har lavet, og alle de andre ting, vi har lavet, som ligger i den der samlede oversigt. Og at I kan bruge det til noget. Har I spørgsmål til noget af det, så endelig kom med det. Rasmus, du stiller spørgsmålstegn. Det er det eneste, jeg kan se. Jeg ved ikke lige, hvad den handler om. Og så skriver du så, efter man har stillet, det må være sikkerhedsstillelsen, bankgarantien. Hvor lang tid tager det at få det godkendt? Det er meget forskelligt. Nogen har oplevet at få det igennem i løbet af ganske få uger, og andre, der har det taget et par måneder måske.
Ja. Jeg spørger dig, om man skal ringe til Udlændingsstyrelsen og rykke for det. Altså at ringe til dem, det virker for mange ligesom at slå i en dyne. Fordi dem, der sidder og tager telefon derinde, de snakker ikke sammen med sagsbehandlerne. Så det er... Det er nemmere bare at vente på, at det går igennem, og så tag tingene, som de kommer. Hvornår jeg tror, at lovforslaget om bankgarantien bliver ændret? Jeg aner det ikke. Altså, ja, det aner jeg simpelthen ikke. Det er ikke vores område, at politikerne har mest travlt med at få ændret ting i. Lad mig sige det på den måde. Så og alle, som allerede har stillet bankgaranti, de kommer ikke over på den lavere sats. Kun dem, som stiller en garanti efter, at lovforslaget er gået igennem og vedtaget, de kommer på den lavere sats, som er 55.000. For også at se i Ægteskab Uden Grænser, der er det egentlig fuldstændig ligegyldigt, om det er 55.000 eller 113.000, eller hvad beløbet er. Vi så den egentlig helst væk. Helt væk. Fordi den tjener ikke noget formål. Der er andre regler i de her familiesammenføringsregler, som går ind og dækker lige præcis det samme område. Så der er ingen grund til, at bankgarantien er der. Inden på vores hjemmeside, ægteskabudengrænser.dk, der kan man blandt andet finde en undersøgelse, vi lavede helt tilbage i 2018, om netop bankgarantien. Det var dengang, hvor de ville sætte den op til 100.000. Den kan man jo så sætte sig ned og studere. Bundlinjen i rapporten, hvor vi har spurgt de 10 folkerigeste kommuner i Danmark, hvad de har administrationsudgifter på de her bankgarantier, og hvor meget de har trukket på garantierne, der viser det sig, at den eneste kommune, der overhovedet har gidet at føre nøje statistik med tingene, det er Københavns Kommune. De andre kommuner har simpelthen ikke ville bruge tid på det, fordi at det er så lille et område, så det kan ikke betale sig for dem. Men i den har det vist sig, at kommunen, altså det vil så sige Københavns Kommune, de i gennemsnit har trukket 126 kroner på hver aktiv garanti. Men administrationsudgifterne til hver aktiv garanti har været på over det firedobbelte. Så det kan man jo så tænke lidt over, hvordan det lige hænger sammen. Ja,
tilbage til de her spørgsmål. Rasmus, han spørger, om man godt kan tage dansk prøve før tid. Altså, hvis det er A1 og A2, så har man jo en frist til at tage de prøver i, som er henholdsvis 6 måneder og 9 måneder, fra man har fået sin opholdstilladelse. Så længe man tager sin prøve inden for den tid, og man består, så er det jo sådan set lige meget, hvornår inden for den frist, man tager det. Så, og hvad angår sprogskolen, jamen, så er der jo et tidspunkt, hvor man kommer op til den eksamen. Som afslutter sprogskolen. Så er der René Tranberg. Han skifter fuldstændig spor. Vi skal over i EU-reglerne. Han spørger nemlig, når man skal forlænge sin, det vil så sige sit opholdskort og ikke en opholdstilladelse, efter 5 år, som ægtefælle til en EU-borger, hvor meget skal man så dokumentere? Hvis man stadig er gift og bor sammen, er det så bare at sende årsopgørelsen ind, så de kan se, at man har været her, i det man har arbejdet og fået løn. Hvis vi går ind og kigger på de formelle krav, så er det 2 ting. At de stadigvæk er gift, og at de bor i det samme land. Der står ikke noget om nogen steder, at I absolut skal bo i den samme bolig. Så det kan jo sagtens være, at, og nu tager jeg et eksempel. Den ene af jer arbejder i Aalborg, og den anden arbejder i Nexø. Jamen, så kan I jo godt bo hver jeres sted, men I bor stadigvæk i det samme land. Så i den periode, der sker der ikke noget ved, at I bor hver for sig. Men I er stadigvæk, I skal stadigvæk udgøre det, der hedder en husstand. Og så det, at de stadigvæk er gift. Ja, vielse til testen. Det er jo egentlig bare det. Og hvis I er gift her i Danmark for eksempel, jamen, så har myndighederne alle de oplysninger, de skal bruge der, så der skal I ikke gøre så meget. Der kan ikke stilles økonomiske betingelser. Så sådan noget som årsopgørelse, lønsedler og arbejdsgivererklæringer og alt sådan noget, det er fuldstændig ligegyldigt. Det skal ikke bruges. Så det er sådan i meget kort form, det der skal tilvejebringes der. Rasmus, han vender tilbage til de her 2 prøver af 1 og A2, det er i forhold til danske regler. Han spørger om sådan det. Altså jeg beklager meget, dit danske, det er bestemt ikke til UG. Men jeg kan godt forstå, hvad der er, du skriver, så det er ikke det. Det du spørger om, det er, at hvis nu at man dumper de der A1 og A2, får man så 3 måneder ekstra? Ja, det gør man. Men så skal den også bestås inden for de ekstra 3 måneder. Hvis ikke man gør det, så bliver opholdstilladelsen inddraget, og ægtefællen skal rejse hjem. Og det gælder både A1 og A2.
Men der er også den anden vej rundt, for de at gøre den komplet, den her med A1 og A2. Hvis nu, at hun er så god til dansk, at hun kan gå direkte til A2, så kan hun godt det. Men så skal det være inden for de første 6 måneder, efter at hun har fået opholdstilladelsen. Og den skal bestås inden for de 6 måneder. Og hvis hun gør det, jamen så får du det samlede beløb for A1 og A2 frigivelserne tilbage. Ja. Det kører egentlig sådan stille og roligt herinde i dag, synes jeg. Så hvis der er kommet nye seere til, så hvis I har nogle spørgsmål, må I gerne stille dem skriftligt i kommentarsporet, og så svarer jeg på dem mundtligt. And if you have questions in English, I can also answer them in English. Enten er det fordi, der er for få mennesker herinde, eller også så er alle spørgsmål nærmest blevet besvaret i alle de trin for trin og forstå reglerne og så videre, som vi har lavet over tid. Så, og hvis folk bruger de der trin for trin og forstå reglerne med videre, som vi har lagt ud, så er det selvfølgelig ganske udmærket. Der er ikke nogen kritik af det overhovedet. Det er super, super fint. Jo mere I er orienteret om reglerne, og jo mindre vi har at lave, jo bedre er det jo sådan set. Og mens I overvejer jeres spørgsmål, eller skriver jeres spørgsmål, eller kommentarer i kommentarsporet, så kan I lige komme ind på, hvordan I kan kontakte os, hvis I har lyst til det. Den ene mulighed, det er, at I kan gå ind på vores forum, på vores hjemmeside. Hjemmesiden hedder ægteskabudengrænser.dk. Og oppe i højre hjørne er der en knap, der hedder Forum. Den trykker man på. Og så kommer der lige en knap mere midt på skærmen, hvis det er computeren, man sidder ved. Hvor der også står Forum. Den trykker man på igen. Og så kan man gå ind i det underfora, som man gerne vil have nogle oplysninger om. Og så kan man også selv skrive derinde. Det koster ingenting overhovedet. Hverken at signe op eller gøre brug af det. En anden mulighed, det er de forskellige Facebook-grupper, der ligger. Det er ikke alle Facebook-grupper, der er knyttet til Ægteskab Uden Grænser, men de er ganske udmærket alligevel. Faktisk rigtig, rigtig gode alligevel. Hvor der bliver besvaret masser af spørgsmål.
Der er grupper for danskere i Sverige, der er grupper for danskere i Tyskland, der er grupper for EU-reglerne i Danmark. Der er også grupper, der tager sig af de danske regler, som vi kalder dem. Så udnyt det spektrum også, hvis I har mulighed for det. Så er der de her Facebook Live, som jeg laver her, den første søndag i hver måned, på det her tidspunkt. Dog lige undtagen juli, altså starten af sommerferien. Og så er der, at man kan ringe til os hver søndag aften. Og det er på et telefonnummer, der hedder 24 23 25 36. Og det er hver søndag aften fra kl. 21 til 22. Og der er det mig, I får i røret. Hvis jeg ikke lige tager telefonen, så er det højst sandsynligt, fordi jeg snakker med en anden en. Så må I lige prøve at ringe igen. Så det er de muligheder, I har for at kan kontakte os. Jeg vil også lige sige, at hvis I har nogle... Ja, I kan skrive til os på rådgivningen også, altså en rådgivningsmail til os. Men brug... Der skal I gå ind på vores hjemmeside, ægteskabundgrænser.dk, trykke på rådgivning, og derefter mail, og så vælge den kontaktformular, som passer til det, I gerne vil spørge om. Husk nede i bunden af kontaktformularen og forklare lidt om jeres situation, og hvad det er for nogle spørgsmål, I gerne vil have svar på. Hvis I ønsker at blive ringet op, så skriv også gerne lige, hvornår I er nemmest at træffe på dagen. Sådan helt generelt. Og så vil jeg forsøge at ringe tilbage inden for de tidsrum, som I hver især nævner. Lad være med at sende rådgivningsspørgsmål til, til vores infomail eller medlemsservice mail, fordi de har ikke noget med rådgivning at gøre. Det kan godt tage nogle dage, inden at de opdager de mails og får dem sendt videre til os. Så gør jeg selv den tjeneste at sende dem direkte til os i rådgivningen. Yes. Det var de forskellige muligheder, der er der. Tilbage til spørgsmålene. Typhoon spørger, hvad er nemmest, søge familiesammenføring gennem Sverige eller Tyskland for at komme tilbage til Danmark? Det ved jeg ikke. Altså reglerne er fuldstændig de samme. Nemlig opholdsdirektiv 2004-38. Og det gælder både i Tyskland og i Sverige. Og kravene til, at I kan komme tilbage igen, de er jo også fuldstændig det samme. At I skal kunne dokumentere faktisk og reelt ophold i det andet EU-land. De fleste, de kigger på, hvad der er kortest afstand til. Er det Malmø, eller er det Tyskland? Og så er det ud fra det, at man vælger sin destination. For andre der har det noget med sprog at gøre, de er måske nemmere at forstå det svenske, end de forstår det tyske. Og andre er det lige omvendt. Så det kan også være udslagsgivende. Spanien er også gået hen og blevet rimelig populær at vælge i øvrigt. Så det behøver ikke kun at være Tyskland eller Sverige. Det kan være et hvilket som helst EU eller EØS-land. Så er der Martina,
Hej, min mand og jeg har lige søgt om familiesammenføring til min amerikanske mand. Han har nu processuelt ophold. Mit spørgsmål er, om han kan begynde at lære dansk nu, hvis han selv betaler indmeldelse. Eller skal man vente indtil ansøgningen bliver godkendt for at kunne starte? De fleste, de venter indtil de har fået selve opholdstilladelsen. Der er nogle steder i landet, hvor man bliver tilbudt, at man kan gøre det mod betaling hos nogle private udbydere. Og det er primært i Aarhus og i København, at det finder sted. Så hvis I ikke lige bor der, så vent til han har fået sin opholdstilladelse. Og så vil kommunen visitere ham til sprogskolen. Og vel at mærke en sprogskole sådan i umiddelbar nærheden af, hvor I bor. Og den den undervisning, han så får på sprogskolen, er gratis. Den er betalt via skatten. Det, som mange de gør i mellemtiden, fordi du vil nok sidde og tænke, jamen, så skal jeg bare sidde og kigge ind i en væg. Det mange de gør, eller en del i hvert fald gør, det er, at de bruger internettet til at lære og til at lære et nyt sprog med. Der er for eksempel den hjemmeside, der hedder Duolingo, som en del bruger. Man kan også gøre det, at man køber en pokkers masse post-it, de der gule små klistermærker, og så skriver man en ting på den, for eksempel køleskab, og så sætter man den på køleskabet, på en dør, så sætter man den på en dør, fjernsyn, så sætter man den på en fjernsyn, og så videre, og så videre, og så videre, rundt om i hele huset, så huset nærmest er fuldstændig gul til sidst. Og så skal udlændingen prøve at gå rundt til de der forskellige ting og prøve at udtale alle de her ord. Og det lyder sikkert sjovt, når de skal prøve at sige i hvert fald de sidste tre bogstaver i det danske alfabet. Men det virker ret godt i den sidste ende. Og så er der dem, der tager den lidt sjove rute ud af det her. De sætter nemlig de nattergales The Julekalender på, fordi der er det her mix af dansk og engelsk, og der spidser udlændinge, altså ører, når de hører det der. Og de kan heller ikke selv være med at grine af det. Så den mulighed er der også. Og så selvfølgelig, at I taler dansk med hinanden. Det lærer de også rigtig, rigtig meget af. Så han behøver ikke nødvendigvis at sidde i en sofa og kigge ind i et fjernsyn eller ind i en væg eller noget som helst i flere måneder. Så er der... Ja, nu begynder der at komme gang i de her spørgsmål. Det var godt. Så er der Soho. Jeg ved ikke, om jeg udtalte dit navn korrekt. Du skriver i hvert fald: ved du, hvordan det er efter Brexit i forhold til visum til England for en familiesammenført? Før Brexit søgte vi visum som familie, medlem til EU-borger, og der var ingen problemer i at få visum. Nej, men nu er Storbritannien ikke længere medlem af EU. Så nu skal man have visum, hvis man er visumpligtig til Storbritannien. Selv hvis man bare lige skal en tur igennem en britisk lufthavn for at komme videre til et andet sted, så skal man have et transitvisum. Og så vidt jeg lige har kunne læse på Facebook her de senere dage, så er
det blev en omstændig proces at få det visum. Så er der Rosa. Kan man godt få permanent opholdstilladelse, hvis man har børn her i Danmark efter en skilsmisse? Ja, det kan man godt. Og så er der Kim Jørgensen, der lige byder ind med noget dansk undervisning. Gratis. Noget, der hedder Bethesda.dk. Så det kan man jo lige gå ind og kigge lidt på, hvis man bor i Københavnsområdet. Jeg ved også, der er nogle steder, hvor Frelsens Hær tilbyder det. Men ja, det var så en kommentar i forhold til det, vi snakkede om tidligere med, om personer på processuelt ophold kan starte på noget dansk undervisning, mens man er på processuelt ophold. Så er der Adam. Hvor lang tid må man max... Hvad skal vi se? Hvor lang tid må det max tage for at få familiesammenføring til Tyskland? Du skal have visum familiesammenføring til Tyskland. Og jeg har nu ventet halvanden måned. Er det visum, eller er det familiesammenføring? Fordi det er to forskellige ting. Så det skal vi lige have klarlagt først. Hvis det er et visum, så vil jeg sige, at han er ikke kommet til Tyskland endnu. Han eller hun er ikke kommet til Tyskland endnu. Og du har inviteret vedkommende. Så er der en vejledning fra Europakommissionen, som siger, at alt over 4 uger er uacceptabelt. Hvis personen er kommet til Tyskland, og I der søger om et EU-opholdskort, så har myndighederne en maksimal frist på 6 måneder til at behandle sagen. Inden for de 6 måneder, der skal sagen være afgjort. Afgørelsen skal være forkyndt for den pågældende. Og den pågældende skal have modtaget sit opholdskort, inden de 6 måneder udløber. Hvordan skal man så forstå de her 6 måneder? Lad os nu sige, at man har indgivet sin ansøgning, og det er selve ansøgningen, vi taler om, det er ikke dokumentationen, der følger med. Det er selve ansøgningen. Hvis den for eksempel er indleveret den 12. februar, så skal hele sagen være fuldstændig afsluttet den 12. august. Jeg håber, at det besvarede dit spørgsmål. Og så fik vi også besvaret både med hensyn til visum og med hensyn til opholdskort. Så er der Martina igen, som har et andet spørgsmål. Jeg er gravid og har termin i starten af juli. Tillykke med det. Vi sendte ansøgningen for familiesammenføring afsted i midt december, så vi venter på svar. Mit spørgsmål er, hvor gammel skal et barn være, for at man mener, at barnet har stærk nok tilknytning til Danmark? Jeg tænker, for hvis ansøgningen, vi har sendt nu, 7.9.13, ikke skulle blive godkendt. Spørgsmålet er, om du har fulgt lidt med i, hvad der foregår. I oktober 2022, helt præcis den 14. oktober, der kom der en praksisændring, som handler om, når man har fælles børn. Så I skal ind og... Hvis I har fælles børn, og barnet har dansk statsborgerskab, så kan I, når barnet er født, indgive en
ansøgning, der hedder AO1, til Udlændingsstyrelsen. Den koster ingenting, og alle de normale krav til familiesammenføring er pist borte. Alle sammen. De eneste krav, der stilles, det er, at I som forældre bor sammen, siden barnet er født. At den ene af jer forældre er dansk statsborger, barnet er dansk statsborger, og at I som forældre er lige gode om at varetage barnets interesser, følelsesmæssigt, socialt og økonomisk, på lige vilkår. Det er de eneste krav, der stilles. Så benyt dig af det, i stedet for at tænke på, hvornår barnet har selvstændig tilknytning osv. osv., osv. Fordi det gælder ikke længere. Og jeg kan lige prøve at finde ansøgningsskemaet til dig. Men som sagt, du kan først bruge den, når barnet er født. I kan ikke indsende den før det. Og den har jeg lige fundet her. Nu skal jeg lige lægge den ind i kommentarsporet. Sådan der. Så ligger den der. Så det er simpelthen den, I skal bruge, hvis I ønsker at søge familiesammenføring gennem barnet. Det er så udlændingen, der søger familiesammenføring med barnet. Det er ikke familiesammenføring mellem jer to ægtefæller. Og der er ikke engang krav om, at I skal være gift i øvrigt. Jeg kan se, at du har lige et opfølgende, men inden vi kommer til den, så skal vi ikke lige glemme... Rosa! Så jeg springer lige lidt i tingene, men jeg er nødt til lige at tage spørgsmål i den rækkefølge, de kommer her. Rosa spørger, hvad er så reglerne, hvis man gerne vil have sin kæreste her til Danmark fra England, nu hvor det ikke længere er et EU-land? Jamen, så er det de helt almindelige danske regler for familiesammenføring, man skal bruge. Med mindre, at man sammen har boet i Storbritannien, mens Brexit foregik. Altså det endelige brud. Hvis I har boet derovre, mens det endelige brud foregik, så kan I bruge de almindelige EU-regler. Men hvis I bor hver for sig, så skal I ind og bruge de normale danske familiesammenføringsregler, med mindre at du flytter til et andet EU-land som dansk statsborger. Og så tilbage til Martina. Hvad hvis min mand ikke har et arbejde så? Så er han jo ikke på lige fod som mig. Og mange tak for hjælpen. Forstået, at barnet skal være født. Tak. Så er han i princippet ikke på lige fod. Men så kan han jo varetage tingene på andre måder, end du gør. Fordi så kan det jo være dig, der hæver pengene hjem. Og så kan det være ham, der står hjemme og skifter ble på barnet. Eksempelvis. Mens du passer dit arbejde. Så der er jo rigtig, rigtig mange måder at gøre det på. Altså det er jo stadigvæk, at man varetager barnets interesser på lige fod, kan man sige. Så lige det punkt vil jeg nok ikke hænge mig så meget i. Stort tillykke med graviditeten.
bliver et helt nyt kapitel for jer, hvis det er første barn, I får. Og jeg kan af personlig erfaring, jeg har selv to børn, sige, at i starten, der er sådan lidt en blandet fornøjelse. Fordi det der barn der, det er jo nemmere at have med at gøre, i princippet, fordi det er så lille, det skal bare bæres rundt eller ligge i en barnevogn eller et eller andet, ikke? Så det er sådan set nemt nok, kan man sige, at have med det barn at gøre. Men der har det altså også med at vågne på alle mulige mærkelige tidspunkter. Så det kan være sådan lidt en blandet fornøjelse. Men at opleve deres opvækst, altså, jeg siger dig, tiden den flyver bare afsted. Så for mit vedkommende, der har jeg den ældste, han er lige blevet 16 år. Og jamen altså, det er ligesom om, at det er ikke andet end 2 år siden, han blev født, altså. Man husker det, som var det i går. Men det bliver en stor begivenhed at få det barn. Det kan jeg godt garantere for. Både for ham og for dig. Og så endelig for at blive medlem af noget mødergrupper eller et eller andet tilsvarende. Der er rigtig meget god erfaring, man kan få der. Der findes mange bøger og sådan noget om graviditet og fødsel og barns første år osv. Meget af det er teori. Der tror jeg faktisk, det er bedre med de der mødergrupper. Men det kan du jo overveje. Kari, vi overvejer at adoptere min kones søsters datter. Hun er 15 år gammel. Vi bor i Sverige under EU-reglerne. Har I nogen erfaring med sådan en adoption? Er det nok at lave adoptionen i hjemlandet? Adoption har vi ingen erfaring med overhovedet. Så der kan jeg ikke hjælpe dig. Der findes en organisation, der hedder Adoption Danmark, ved jeg. De kan måske hjælpe. Flere spørgsmål eller kommentarer? Vi der er ikke lige nogen her på min skærm lige nu, som er ubesvaret. Det er egentlig gået sådan meget stille og roligt i dag, synes jeg. Jeg kan også sige til jer, at bare for at smalltalke igen. Hvis nogen af jer har lyst til at lave et frivilligt stykke arbejde for Ægteskab Uden Grænser,
så byd ind på info@ægteskabundgrænser.dk. Det behøver ikke at være nogen af de arbejdsgrupper, vi har i gang lige nu. Det kan sagtens være nogle nye idéer, I kommer med, som I gerne vil, vil udfolde. Så hvis I har det, så kom endelig. I behøver ikke at være medlem af foreningen for at komme med idéer. Så vil der sidde nogen og kigge på de skriv, I laver til vores informel. Vi er blandt andet ved at forsøge at få gang i noget crowdfunding. Så der må man gerne stadigvæk byde ind, hvis man har lyst til det. Vi laver også nogle kampagner indimellem, som vi godt kunne bruge nogle hænder til. Nogle af de seneste kampagner, vi har deltaget i, det har været en konference inde på Christiansborg. Og så har det været den kampagne, der hedder Til Staten og Skiller, inde på vores hjemmeside, ægteskabudengrænser.dk. Der kan I blandt andet se en lille video, vi lavede i den forbindelse. Den ligger inde på forsiden derinde. En video, der i øvrigt blev omskrevet i huj og hast. Fordi det var lige præcis i de dage, hvor den her før omtalte praksisændring den 14. oktober 2022, den kom. Manuskriptet til filmen var egentlig, at der var en del familier, hvor man simpelthen ikke kunne få lov til at være sammen. Så det var bare farvel og tak til udlændingen. Også selvom man havde børn. Men så kom den her praksisændring, og jeg opdagede det udelukkende, fordi at der var en anden, der havde lagt det op på Facebook. Og da vi så mødtes i bestyrelsen, så sagde jeg så til dem, at der er kommet den her. For jeg var selv inde og tjekke, om den nu også var rigtigt. Og det var det. Så der var jeg inde og fortalte dem, at der var altså kommet den her praksisændring, og det betød sådan og sådan. Og filmholdet stod faktisk ude på det tidspunkt i Kastrup Lufthavn og skulle til at filme. Helt bogstaveligt. De stod i lufthavnen, mens vi snakkede i bestyrelsen et andet sted i København. Og var klar til at filme. Og så måtte vi lige pludselig ringe til dem og sige, hey, stop lige. Vi er lige nødt til at lave det her om. Men filmen ligger der, og vi synes selv, den er blevet fantastisk god. Og den fortæller stadigvæk en hel del om, at der bliver forskelsbehandlet. I form af, at dem, der har børn, fælles børn, de må gerne blive her. Dem, der ikke har nogen fælles børn, og det ser man hen i slutningen. Vi når lige den sidste her fra Kenny. Må man modtage, det er så ydelser for Udbetaling Danmark, når man er syg under barsel? Min kone og jeg er familiesammenført. Ja, det må bare ikke være ydelser efter aktivloven eller integrationsloven. Men hvis det er barselsdagpenge eller sygedagpenge, så må man godt. Skal vi lige tage den sidste her fra Bo, og så er det slut. Han skriver, skal man være gift først,
for at søge AO1? Nej, det skal man ikke. Vi har en lille dreng fra september, og de kom til Danmark sidst i december og har visum ind til midt i marts. Men vi mangler et dokument fra Thailand, der er på vej til Danmark, før jeg kan blive gift med moren. Og kan de blive her, imens vi venter på afgørelse? Ja, det kan de. Så skal jeg være gift? Nej. Kan hun vente, mens sagen bliver afgjort? Ja. Kort sagt. I starten af den her video her, der lagde jeg et link op til vores forum med en samlet oversigt over en række trin for trin og forstå reglerne. Derinde, der ligger der en forklaring på lige præcis de her AO1-sager. Den ligger i den, der hedder familiesammenføring efter danske regler med update. Der ligger den nede i bunden af den. Så der kan du gå ind og kigge på den. Yes! Så er det klokken 16.01. Så tak for alle jeres spørgsmål. Jeg håber, I bliver klogere. Og ellers så mødes vi på anden vis. Så jeg er tilbage igen her på live video. Ja, det bliver så første søndag i hvad bliver det? Februar. Så det bliver den 4. februar kl. 15-16. Så tak fordi I så med, og have en rigtig god weekend i kulden.